Ja, jeg sidder her med Kjeld og Hilde Heik, som skal underholde her i Ølgod i dag. Velkommen til Ølgod. Tak skal du have. Ja. Hvad er det, publikum kan forvente i dag? Jamen, det er et meget bredt repertoire, vil jeg sige. Altså, når vi optræder på plejehjem, så tager vi selvfølgelig hensyn til, at det skal være noget, som de kan huske gennem årene. Så der er ikke så meget nyt i dag, men det er forskellige ting, meget forskellige ting. Ja, det er det. Det er lige fra viser til... Fra Fort Jack til Elvis Presley. Ja, ja, okay. Er der altid nogle sange, som publikum forlanger? Ja, de er der. Altså, de vil blive meget skuffet, hvis ikke de får Landsbyens Gadekær, og vi skal gå hånd i hånd. Ja, okay. Så det får de i hvert fald en del af. Ja. Det gør de. Hvad er det, der stadig driver jer til at køre på landevejen? Jamen, det er jo simpelthen denne her lyst. For når du kommer ud til et publikum, som kommer forventningsfulde og glæder sig til, at man skal komme, så kan man ikke blive andet end opsat. Og så vil jeg sige, at det er ikke landevejene, for det kan godt være surt nogle gange, specielt med den trafik, vi har fået, ikke? Hvis man kan køre på de meget travle tidspunkter. Så det er bestemt ikke dem, der driver os. Nej, det er publikum rundt omkring, og det er stort set i hele Danmark. Altså, det er jo klart, det er jo fantastisk dejligt at komme ud til og altid blive mødt med en velkomst og sige, at jeg glæder sig til at høre os og se os. Ja. Altså, hvor mange kommer på arbejde, og der bliver sagt det, når man kommer frem. Det er præcis. Altså, præcis. Det er jo dejligt. Ja. Og så må vi jo være glade for, at vi har stadigvæk et godt helbred og har et godt liv. Altså, så længe det kan lade sig gøre, og folk er glade og tilfredse, når vi er færdige, så tror jeg godt, vi holder nogle år endnu. For at gå lidt tilbage i tiden, hvornår begyndte I at optræde sammen? Det gjorde vi. Altså, vi lavede en plade sammen i 1976. Ja. Og så gik der nogle år, fordi jeg spillede med Donkeys på det tidspunkt. Så gik der nogle år, men i 81, der fik jeg endelig langt om længe overtalt Hilda til at tage med ud på landevejen. Ja. Og hun var bestemt ikke meget for det. Hun sagde, nej, jeg kan slet ikke stå på en scene, det vil jeg ikke, det tør jeg ikke, det kan jeg ikke. men hun blev da overbevist, og så må jeg sige, at efter et års tid, så tror jeg ikke, hun fortrød det. Nej. Og det har kørt lige siden? Det har kørt lige siden. Ja. Jeg troede faktisk kun, jeg skulle være med et års tid, så tænkte jeg, så bliver han træt af det. Og så går jeg tilbage til mit gamle arbejde igen, men det skulle det ikke være. Men det er vel også dejligt at have det sammen? Ved du hvad, det er rigtig hyggeligt, fordi man har en masse fælles oplevelser, og vi har altid noget at snakke om på turen frem og tilbage, ja. Ikke? Og vi har en masse, vi kan dele sammen, og så er der også det ved det, når man så har snakket med ufattelig mange mennesker, så har man også brug for at holde mund, og før i tiden, da Kjeld spillede ude, så kom man jo hjem, så sagde jeg, nå, hvad du har oplevet nu? Så forventede jeg, at han er klar til at fortælle mig en hel masse. Nu ved jeg godt, når vi kommer hjem, så holder vi mund. Okay. Jeg har godt tænkt mig lige at gå lidt sådan tilbage, fordi du har arbejdet meget inden for Melodi Grand Prix. Der har du været med både som speaker og som ja, alt muligt. Hvad er forskellen på i dag og så 30-40 år tilbage? Altså først og fremmest kan man sige, at forskellen er, at der ikke længere bliver sunget så meget på dansk. Og det kan jeg godt forstå, fordi skal man klare sig internationalt, så er det rart, at man er på lige fod med de andre. Samtidig vil jeg sige, at det er lidt ærgerligt, at vores eget sprog glider i baggrunden. Så det er sådan, jeg er sådan lidt, hvad skal man sige, lidt, jeg kan ikke rigtig finde ud af, om jeg synes, det er godt eller lidt. Det er sådan lidt af begge dele. Men så kan man også sige, at selvfølgelig er der jo sket det, at Grand Prix har udviklet sig i takt med, at musikken har udviklet sig. Så det er jo stadigvæk et billede af populærmusikken i dag, selvom den er anderledes, end den var dengang. Så må jeg måske indsparke en bemærkning, at i år kan jeg se, at pigerne har mindre og mindre tøj på. Okay. Så det er spændende, hvor det ender jo. Okay. Ja, for jeg siger, at undertøjsfabrikanterne, de må have jublet, da de har set Grand Prix i år. Jeg tænkte faktisk også lidt på, har man kunne mærke på Grand Prix, at vi har fået flere og flere østlande med? Ja, det har man bestemt. Altså, stilen har ændret sig lidt, og man kan også mærke, man kan se det i det danske Grand Prix, at der var visse af deltagerne, der havde taget hensyn til, at vi nok også skal gøre os i Østen, i det østlige lande i Europa. Så er nødt til lige at spørge, kommer vi til at se inden for Grand Prix? Ikke Nej. Os. Nej. Jeg stoppede i 96, der skrev jeg den sidste sang. Den vandt, og så tænkte jeg, så er det rigtigt. Altså, hvis I laver et ældre Grand Prix, så kan det være, at vi ikke er det til. Men altså, vi synes godt nok, vi overskred salgsdatoen for det. Jeg vil sige, I må have en rigtig god dag her i Ølgod. Tak skal du have. Personality, og hvis han nu vil af mig, så giv mig din kærlighed.
skæg, der spillede guitar, som sang Calypso. Nå, og hvem var så det? Det har nok været Nina og Frederik, ja, det er meget værd. Og de lavede en film på det tidspunkt, der hedder Verdens Rigeste Pige. Og i den film, der var der en meget speciel sang med et meget specielt ekko. Lad os flyve til en stjerne. Nemlig. Og det skal selvfølgelig være stereo. Ja, det var det ikke dengang, men det er det i dag. Der er det blevet stereo. Og det betyder, at det ekko nummer 1, det skal være helt derindefra. Det er jer derinde, der er ekko nummer 1. Er I med på det? Kan I klare?